Hej og velkommen til denne første introduktionsvideo om forventet regnskab i Øs-Indsigt. Som I kan se, starter vi i indsigtsbilledet, og vi vælger forventet regnskab, som nu er kommet ind som ny menu. Man kan se, at der er opstået nogle nye menupunkter, og det der er fokus her til at begynde med, det er indberetninger, så det vælger vi. I indberetningsbilledet kan man indberette sine forventninger og estimere på, hvad årets resultat bliver. I kan se her i mit tilfælde åbner den op helt tom, og det er fordi jeg ikke har en standard institution valgt. De fleste af jer vil her i versionsnummeret få skrevet versionsnummer, som fortæller noget om, hvilken skole I er ansvarlig for. I tilfælde af, at man er ansvarlig for flere skoler eller flere områder, vil den som regel fremstå blank, hvor man skal ind og vælge sin institution frem. For mere om versioner, vælg at se introduktionsvideoen versioner. I første omgang går jeg ind og søger en institution frem. Jeg går ind og vælger en testinstitution, som jeg har lavet hernede, som hedder X. Og der vil jeg også se nu, at jeg har fremsat institutionen, og der står X, og der står hvilket udvalg, og der står hvad for et område der. Det er driftsområde i det tilfælde. Man kan se, hvilken kolonneopsætning. Der er 2 at vælge mellem i øjeblikket. Der er standard og anlæg. Det er helt klart at anbefale at bruge standard. Derudover kan man vælge en omsætning. Det viser på hvilket niveau man ser den institution, som man vælger. Man kan vælge den ingen, så det vil sige, at man går hen på kontoplansniveau. Man kan vælge gruppering 1, gruppering 2 og gruppering 3 og gruppering 4, som er det, der hedder indberetningsniveau. Så er der også en indberetningsniveau til anlæg, og så er der også nogle overbliksrapporter, som vi anvender på højeste niveau. Vi kan fx starte med gruppering indberetningsniveau gruppering 1, og så kan jeg vælge et år. Der kan jeg så også sige, at jeg vælger at kigge på året, der er gennemført 15 eller 16. Jeg vælger 16. Og hernede vælger jeg så vis. Så kører rapporten, og man kan se, at jeg her har fundet min testinstitution. I det her tilfælde, det er Rapskrake-skolen. Jeg kan se, hvad deres budget er. Jeg kan se deres forventede regnskab. For mere om, hvad I ser i den her indberetningstabel, når den er fundet frem, se videoen indberetningsbillede.